Det var en lille sød ting for at sige velkommen til alle sammen. Og så vil jeg sådan set tage en fortolkning af en melodi fra Paul McCartney, som er Blackbird, som alle har spillet. Men den spiller jeg på min egen måde. Og vi skal starte, jeg vil forsøge at skabe stemning for en Blackbird, som flyver i starten.